lanceren, og så er det ellers kryds de næste mange mil. Så jeg skal til at pakke sammen nu, og så skal vi, jeg skal være der følge om 7 minutter. Det her er billedet af, hvis jeg har lukket. Og du kan nok ikke styre dig samtidig, tror du selv. Okay. Ja. Perfekt afslutning, mand. Sådan. Fedt. Ja.